3 kommer på næste. Det er altså ikke deres skyld. Det er der ikke med fra England. Så sparker man bare lige der, hvor man sagde. Og bare for at motivere jer, så kan jeg fortælle jer, at vi lød tør for toiletbørster. Sådan der, ja! Nu kommer jeg til at skyde mig nu. Hey, du må ikke stå med, du må ikke stå med, du må ikke stå med. Jo. Ikke stå med. Jo, han har bundet. Ja, med en hånd. Sådan der. Så har vi den sidste, vi glemte at nævne, men det er fordi, deres navn er så kort. Ridder Ib fra Ildsted. Og så kan det være, at de tager en sejrsrunde til, fordi de elsker at malke publikum. Og det gør de kraftigt. Okay, ja. I kan lige så godt vælge til det. Så, nu tager vi det en gang til. Alle navnene, og husk at bruge, når I ikke kan lide. Vi tager. Nej, jeg er allerede i høj fart. Han skal også med. Ja, tak. Nej. Så Hans. Hans i Rønnerlitz. Ja, sådan. Bundet med vælger. Det er kunsten efter. Nå, vi kan godt i gang. Ja. Sådan. Hvad er der dernede? Ja. Du skal helst stå med. Sådan, det er overfor. Ja, det er fint. Ja, det er sådan. Man må godt bruge væbnerne. Så er der kun 2 tilbage. Ja, men altså, en væbner er også kun en 10. af en rytter, ikke? Sådan, nej. Og for søren, Hans, det bliver dyrt på tanden, det der. Jeg synes, der er en masse huse her. Jeg er ikke til. Nej. Ja. Pas på den der sadel, slå fast. Giv mig Danmark. Nej! Kom så! Nej! Ja! Det er ikke i orden at bruge. Det er jo helt uhørt ved at stykke med åben at bruge. Kom så, bueskytter, lav dem om til små benzin. Der er en, der ligger nu. Det er en sikker sejr for dig. Det var dumt, at danskerne ikke har underlægget dig. Der kommer flere herovre. Nu synes jeg, de kommer lige lidt tæt på vores halvdel. Ja. Jeg tror også, jeg skulle hjem til Tyskland nu, Albrecht. Vi ses. Hej. Det er på tide, I begynder at overgive jer herude blandt publikum. I kan lige så godt begynde at hæppe på os nu. Ikke? I kan jo se det. Ja, kom så. Sverige! Ja, det er rigtigt. Du er der. Sverige!